William og den store bøvsende sommerferie. William var en helt almindelig dreng på 10 år, bortset fra én lille ting. Han kunne ikke stoppe med at bøvse. Hans venner i skolen syntes, det var utroligt sjovt, og nogle gange kunne de endda få William til at bøvse på kommando, bare ved at sige ordet cola. William syntes også, det var lidt sjovt, men det kunne også være lidt pinligt, især når han var sammen med voksne. Sommerferien var lige begyndt, og William og hans familie skulle til Alanya i Tyrkiet. William glædede sig helt vildt. Han havde hørt om de smukke strande, de store vandlande og de lækre is, som man kunne få der. Men William var også lidt nervøs. Hvad nu, hvis hans bøvser blev et problem på ferien? Den første dag i Alanya begyndte perfekt. Solen skinnede, og de havde en fantastisk udsigt fra hotellet. William og hans forældre skyndte sig at pakke ud og tage ned til stranden. De havde næsten lige fundet et godt sted at slå sig ned, da William følte den velkendte trykken i maven. Han forsøgte at holde det inde, men før han vidste af det, slap en høj, rungende bøvs ud. Folk på stranden vendte sig om og kiggede. Nogle fnisede, mens andre så lidt irriterede ud. Williams far lagde armen om ham og sagde med et grin: "Bare rolig, William. Alle bøvser en gang imellem." William forsøgte at nyde resten af dagen på stranden, men hver gang han tog en slurk af sin sodavand, måtte han bøvse. Hver gang hans mor tilbød ham en is, kom der endnu en bøvs. Til sidst besluttede William sig for, at han måtte finde en løsning. Han ville ikke have, at hans bøvser skulle ødelægge ferien. Næste dag tog familien til et stort vandland. William glædede sig til at prøve de store rutsjebaner, men han var stadig bekymret for sine bøvser. Mens de ventede i kø til en af de største rutsjebaner, følte William en stor bøvs komme. Han forsøgte at skjule den ved at hoste, men det virkede ikke. "Bøvs!" rungede det, og folk i køen vendte sig om og stirrede. En lille pige begyndte at grine, og snart grinede alle omkring dem. William rødmede og kiggede ned i jorden, men i stedet for at være flov, begyndte han også at grine. Måske var det ikke så slemt alligevel. Måske kunne hans bøvser faktisk gøre ferien sjovere. Den aften besluttede William sig for at eksperimentere. Han tog en flaske sodavand og drak den hurtigt. Hans mave begyndte straks at boble, og han vidste, hvad der var på vej. Han løb ud på balkonen og gav slip. "Bøvs!" Han kunne høre folk nede på gaden grine, og nogle børn råbte: "En gang til!" William smilede. Måske kunne han blive den bedste bøvser i Alanya. De næste par dage begyndte William at udforske sin nye superkraft. Han lærte at bøvse på kommando og kunne endda sige sit navn midt i en bøvs. En dag ved poolen udfordrede nogle af de andre børn ham til en bøvsekonkurrence. William tog udfordringen op og vandt let med en mægtig bøvs, der fik alle til at klappe og juble. Selvom nogle voksne stadig så lidt skeptiske ud, begyndte William at nyde sin nye berømmelse. Hans bøvser blev en del af feriens sjove oplevelser, og han blev kendt som Bøvse-William blandt børnene på hotellet. En aften besluttede familien at tage på en bådtur for at se solnedgangen. William var meget spændt, men også lidt bekymret. Hvad nu, hvis hans bøvser ødelagde den rolige og hyggelige tur? Men hans far forsikrede ham om, at alt nok skulle gå fint. På båden mødte de en masse andre turister, og William fandt hurtigt nogle nye venner. De talte om deres yndlingsaktiviteter og delte sjove historier. William fortalte om sine bøvser, og børnene begyndte straks at udfordre ham til at vise dem. Han kunne ikke modstå fristelsen og leverede en imponerende bøvs, der rungede over vandet. Pludselig begyndte folk på båden at grine, og kaptajnen tog endda mikrofonen og sagde: "Ladies and gentlemen, give it up for the Bøvs King." Alle klappede og hujede, og William følte sig som en ægte stjerne. Den aften, mens solen gik ned, og båden gled stille tilbage mod havnen, følte William en utrolig lettelse. Hans bøvser var ikke længere noget, han skammede sig over. De var blevet en del af hans identitet, noget, der gjorde ham speciel og fik andre til at grine. Ferien i Alanya blev en uforglemmelig oplevelse for William. Han lærte, at selv de ting, som man måske synes er pinlige eller irriterende, kan blive til noget sjovt og positivt, hvis man bare lærer at acceptere dem. Og hvem ved,
Måske ville hans bøvser endda blive berømt en dag. Da ferien sluttede, og familien rejste hjem, vidste William, at han havde fået minder for livet. Han havde ikke bare haft en fantastisk ferie, han havde også lært noget vigtigt om sig selv. Og han kunne ikke vente med at fortælle sine venner derhjemme alle de sjove historier om hans eventyr som Bøvse William i Alanya.